mig i dag til at lade 25 80 plus opgraderinger bestemme mit food champs hold. Står du og mangler billige og sikre food coins? Yes. Så tjek u7buy.com ud. Brug rabatkoden med 5 for 5% rabat. Der vil være link ned i beskrivelsen. Confirm purchase. Let's go. Alle køb er på eget ansvar. First pack, here we go. God damn it, EA. Second pack, vi kan ikke komme ud af en nose pack. Man kan aldrig komme galt i byen med en nose pack, fordi vi får board, og vi får Vlahovic. Woo! No. Kan man gå galt i byen med en album pack? Nej, det kan man ikke. Eller en album på floor, for den sags skyld. God damn it. Nå, no, nå. No. Wow. Ingen body. Hvad med det der? I don't know, Jeff. Jeg skal gerne have noget på midtbanen. Vi har fundet angreb for en forsvarsspiller. Kan vi få en Sverige angriber? Zlatan Ibrahimovic. God damn it, du blev trash, Ibra. Wow. Another day, another pack. Kom med det her rap, fordi jeg kan godt lide fnat. Nej, okay. What? Look at Telly, han linker med Vlahovic. Se, det var plus, det skal vi også lige huske. I know you love me. I know you care. You definitely don't care. Oh, okay, hvor er han? Han er faktisk okay. Alle jeg får, som jeg spiller med over på spændhjulet, har jeg altid et lille softspot for. Han har trods alt været en god part i serien. Ham er jeg pakker her, vil til gengæld være en endnu bedre part i serien. Baku. Let's go! De kunne blive kærester, men det kan tage tid. Det tager bare også alt for lang tid om at få en board. Er det virkelig for mig? Overpower center back. I like it. EA, step jeres game up. Please, my board. Ah, for fuck sake, dude. Okay. Hey, vi har sikret os en keeper. Det er faktisk ret vigtigt. Come on, EA. Come on. Come on. En board. Endelig, England, centerback. Vi har dog nok centerbacks, men John Stones, we take it. Come on, EA, come on, come on, come on. Oh shit, det ser vi. Guderne skal vide, vi har lært hinanden. Nej, kend hinanden. Hvordan fuck er den tekst der? Rabiot, er det her en challenge på at få hele Juventus hold? Det tror jeg nok, det er. Go on the boys, show me something good. Hvor bliver alle boardsene af? Ved du hvad, Bailey? Vi tager os dig. Du hurtigt, du lækker, du fra... Wait, hold on. Kom til daddy. Der kommer bort. Der kommer bort. Frankrig. Center midt. Og pappa. Vi får hele Juventus hold. Jeg kan mærke det. Men ærligt, hvad sker der? Hvad sker der egentlig, for vi har fået nærmest sådan... Vi har fået hele Juventus midtbane. Come on, Theo. Come on. Cool, Theo. Skal vi stærk? Skal være sej? Okay. Ja, I er blevet tydeligvis ikke bange for det. Alright, vi er nået med 10 pakker tilbage. Og der er stadig ikke noget på. Jeg skipper bare nu. Nu gider jeg ikke mere. Palinha, altså Palinha who? Palinha your mama. Det giver ikke mening, sorry. Nose pack, fordi så kreativ er jeg, goddammit. Kom med den, kom. Bro, giv mig en keeper. Jeg skal ikke bruge flere keepers. Er du okay, yeah. I bliver nødt til at stoppe nu. Det er dog en CA-keeper, hvilket faktisk vil gøre bedre for kemien, så jeg tager det sådan lidt low-key, så... Jamen, I skal ikke tro, at jeg rent faktisk er tilfreds med det her. No fucking chance. I was like, baby. Moral, shit, nej. Jeg kan mærke lige nu, der har vi en dårlig moral. Jeg har ingen venner. Altså, jeg kan godt mærke, at de er gavmilde. De er virkelig gavmilde, fatokken. Nej tak. Hvor blev alle de offensive af? Vi har virkelig fået Vlahovic, og vi har fået Bailey. Det er sådan det eneste. Og hvor er bossene? Hvor er bossene? I'm gonna break everything in my studio. Rikki Leon, nej tak. Go on. Kom nu, jeg kan mærke det nu. Jeg har sådan fint. Ja, endnu en keeper. Yes, yeah. Woohoo! Tak fordi I sætter pris på det. 3 målmand nu. Vi har en første keeper. Vi har en reservekeeper. Og vi har simpelthen også en tredje målmand, hvis de andre to skulle få mor at blive skadet. Åh, jeg kan mærke, at der er noget power i mig, der siger, at vi får et board. Og vi får... Wait, okay. Fuck, det der er sindssygt, dude. Oh, your mama is so fat. She? Oh, en angreb rent faktisk Sebastian Haller. Big up, Sebastian Haller. 2 pakker tilbage. Lige så mange gange, jeg har knippet med. Slayer. Smash. Håber vi får et dejligt kort. Så bliver jeg fløde, og ja, det gavner alligevel. Okay, det bliver det mest defensive fucking lortehold, jeg nogensinde har lavet. Og vi har sgu lige en til tilbage, som er en 80 plus opgangspang, fordi det er jo det titlen, jeg får med at gå på. Jeg kunne aldrig finde på nogensinde at klikke med. Nej, aldrig. Nå, anyways. Vi åbner selvfølgelig, og hvad får vi? Vi får Italien.
angriber. Immobile, det er lige til Serie A-holdet. I like it. Fresh, new. Han er overhovedet ikke exciting. Overhovedet ikke. Og her er mit fuldstændig fantastiske hold. Jeg glæder mig til den der sjove, når jeg kommer til at skrive. Hvornår kommer vi til at se de fuldstændig fantastiske? Shut the fuck up! Lad os bare håbe, de kommer til at modbevise jer. De skal nok også modbevise mig inklusiv. Så ja, lad os bare komme i gang med nogle Foot Champions kampe. First game, vi møder Courtois, vi møder Akanji, Militao, vi møder Valverde, Llorente, og the GOAT himself. Dembélé. Ha, god joke, Matt. Look at det. Lige finder lige en Paul Pogba. Immobile, hvad er der fuldstændig forspilleren? Oh. Nå, alle knep gælder vel. Er det ikke det, man siger? Der står 1-0. Come on. Hjørnespark taktik OP. Ndika, that's my guy. That's my guy nede i forsvaret. Come on. Billy. Okay, what a ball. What a ball. Rabiot. Nej. Nej. Hvordan gik den nogensinde igennem? Billy op til Immobile, som trækker ind. Jeg ved ikke, hvordan han har stadig bolden. Det har han heller ikke længere, fordi Billy har den. Og Billy kan slet ikke finde noget afslut. Det er godt spillet der. Locatelli. Læg ham videre. Pogba. Der videre ud. Finesse langt, Jørgen. Jamen, så er det jo egentlig bare med at gøre sådan her, og så hætte den ind. Er det den eneste måde, du kan score på mig? Ja, og hvad så? Og hvad så? Det er too easy. Det er too easy, dude. Det er too easy. Og det her, det er også too easy. Det er too easy. Det er. Altså, det er too easy. Åh, nej. Lorte situation. Så er det godt, jeg bare er en maskine til at forsvare jo. Jeg klipper ikke det her med. Nej! Hvordan kan jeg smide den? Tro på den! Ej, okay. Hvorfor afslutter man os derudfra? Hvorfor gør man det? Hvad er det, jeg laver? Bro, jeg bliver sådan... Det er som om, at jeg står med røven op af ham, og han bare... Bro, okay. Næste kamp. Det er The Redemption Game, og vi møder min sanden et hold, vi gerne skal slå. Men jeg spiller ikke med mit trade to indhold. Jeg ved ikke, om det er et hold, jeg skal slå så til. Men vi skal have det mindset, det skal vi. Go on, the boys. Okay, hvad fuck er det der også? Hvad er det der? Vlahovic. Han det prækker ned på den, jeg ved ikke, men kom nu! We back. Really? Vi prøver igen. Gå væk! Billy ser modsat. Det er god fodbold, det her. Det er rigtig, rigtig god fodbold. Og så hvis man lige kunne smække den der. Og Vlahovic lige kunne skyde med sit venstre ben, som faktisk er hans stærke ben, så vil det måske hjælpe lidt. Ja, men selvfølgelig skal den gå igennem. Alt andet vil være synd, hvis den ikke gik igennem, jo. Det er virkelig for dig, hvis du sparker den. Jeg skal lige have pause. Jeg skal lige... trække vejret, tror jeg. Okay, jeg er ikke sur. Eller ked af det, eller rasende. Eller er ved at til. Jeg kunne ikke finde på at være de ting overhovedet. Tak fordi I gad så med.